Sådan. Velkommen til Euro 12 lodtrækningen med kategorierne. Er I klar? Ja. Stemning op på kogepunktet. Første navn er Shaker. Det er jo altid ændret til Shaker. Det kan man sige. Og han bliver placeret i gruppe A1. Det var en fremdeles ravende lodtrækning til ham. Shaker in group A1. Næste navn. Jordan. Og han bliver placeret i B1. En Danmarks pulje. Ja. Hvem må Jordan vælger? Bliver det Tyskland? Eller? Jeg tror, det er større med. Og han vælger altså helt klart Danmark. Og Voldbirk. Ja. Og hvor skal jeg så hen? Vores spiller gennem 4 sæsoner. Skal det foregå helt reelt, så skal du trække nummeret, eller hvad? Du er ærlig den tid. Kategorierne Vi herovre. ser, hvad det bliver her. Det er, når det er nok oktober. D1. Det inderne går, mand. Ja, det skal jeg love for. Fuck. Det er puljen med England og Frankrig og Ukraine og Sverige. Er det det? Voldbirk. Det kan både blive en dreng og en pige. Ja. Mr. Lundby himself. Der er en etter tilbage. Ja, jeg er god til at trække det. Jeg skal fandme ikke have A2 nu, så er du en lort. Kom nu med en toer! Kom nu med en toer! B2. Ja. Det er også Danmarks pulje. Nej, for helvede. Det bliver mig. Det bliver mig, der bliver A2. Nå. Bønnelykke. Giv ham nu en toer! Fucking Baylor! A2! A2! Han bliver rodet godt i kassen. Kom nu. C2. Det er også derværende. Det er derværende. Det er Italien og Spanien og Irland og Kroatien. Ja, det er en god gruppe. Den er nemt jo. Lisager. Og han kommer i... Kolder han er bræsset derovre. Kolder sidder træt af hele livet. D2. Jeg kan stadigvæk få se det, ikke? Jo. Kom nu, Kolder. Ja, det er der er 50-50 nu for dig. Krav. Martin Krav. Giv ham en toer. Giv ham toeren. Er det A2? Er det A2? A2 eller C1? A2! A2! Kato. A2! Jeg er vært! A2. Ja, man! Hvor er det vigtigt? Og så lige kontrol på den sidste. Kan vi konstatere, at det bliver kolder i C1. Flot lodtrækning. Flot lodtrækning. Flot lodtrækning. Nå, jamen, det duer.